Jeg er i dag på Ny Ellebjerg station, fordi i dag skal vi over på en meningsløs tur til Valby station. Og det første vi skal, er at have en linje F til Nørrebro. Change here for buses and the metro.
vores næste del af planen, det bliver at tage linje M3 til Østerport. Change at Osterport for the M4.
jeg ved ikke, hvad de har lavet. De har lavet noget udenfor. Jeg ved det ikke. Jeg har jo ikke bemærket nogen problemer med gener. Og så kom vi til Valby, og det var så slut på denne meningsløse tur.